Espera. Tá problema de fogo. Hallo von mir und die Info. Dich, Saligor. Hey, Gott. Ha! Okay. Gott, die Hauen. Ja. Au, au. Jetzt sind wir uns, Gül. Ja, okay, jetzt halt die Hände. Liebe Leute. Und Sprite. Ja, Sprite. Ich gehe doch ins Brautpaar. Komm her, warm. Ich okay. Klar. Nein, nein. Så er der noget, der er kommet ind i dig. Okay, din hånd kan godt blive sort. Det ser så. Åh, nu sover hun dog. Ja. Så er det nok godt nok smut. Vi ses i morgen. Her er toiletter med alle tingene. Okay, hvad skal vi have med ind til hende i morgen? Vi skal have den her. Godmorgen. Hallo. Godmorgen. Nu skal du have en af dine sygesprøjter, ikke også? Mm. Hvad? Ja. Her. Okay. Her er din sprøjter. Okay, kom her. Må jeg ikke komme ind og hånd? Jeg skal ikke lade mig komme ind og hånd. Prøv her. Så smør jeg lige ud. Så det går. Så går det ikke ondt længere. Og så... Og så skal vi vente i morgen, og så skal du have i morgen igen. Jeg har sættet noget for. Jeg tænder lige lyset mere, så jeg kan se dig. Jeg har besluttet, at du skal blive her i 2 år. Okay. Er du okay? Er du ked af det? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Din mor kommer lige om lidt. Ja. Lad lige så stå til. Sophia Tall.